Da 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 da. Er det en god sang, du synger, Jeppe? Ja, det er det. Hov. Du kan jo tage den anden helikopter. Ja, den med våben. En god idé. Ja, og uden halerør. Uden halerør? Har du ødelagt den? Hey. Velkommen til Søren og Jeppe spiller. Hold din kæft. Nej. For helvede.